Se lige med her, for jeg udvikler magma for første gang. The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Jeg har lagt mærke til det, men nogle dage er der jo bare utrolig mange ens pokémoner, som man kan fange hele tiden. Og jeg var så heldig her på min fødselsdag den 21. november, at Magmar var over det hele. Og jeg fik fanget en hel masse og fik hurtigt nok Candice til at faktisk kunne udvikle ham. Og prøv lige at se, hvem han bliver til. Han bliver til den sejeste Magmortar, og den er simpelthen så unik og så mega cool, synes jeg. Magmortar her og... Ja, sådan ser han ud. Tak fordi I så med. Husk at give et like og abonner også lige på kanalen.